Nej, i dag skal jeg nu fortælle, eller ja, jeg vil vise, hvordan man laver, eller redigerer et fedt billede. Man skal have Photoshop, eller Adobe Photoshop. Kan du gå op i Open, men lige. Så hvis du har et eller andet billede, det kan være hvad som helst. Men hvis du selv vil lave et fedt billede, så skal du have noget andet program. Og det kan jeg ikke lige vise nu. Du kan for eksempel tage det her. Kan du gå her, kan du tage et stykke der. For eksempel, hvad for farve man vil have. Blå, rød, et eller andet. Kan du farve det. Og det kan du så gøre hele vejen. Det er faktisk rimelig net. Eller nemt. Men sådan, så blev det jo rødt. Og det kan man jo også gøre med andre farver, men det vil jeg ikke lige gøre nu. Det er svært. Så er det nogle gange. Sådan, så må man bare lave det om. Rimelig fedt. Jeg vil gøre sådan der. Yes. Så nu vil jeg gøre det. Ja. Det var det. Hej.